Ja, vores dagligdag, vi står op klokken 4. Jeg står op generelt 3:30, og så tager vi et brusbad, tager rent tøj på. Så mødes vi over i temporummet klokken 4:30, og der synger og danser vi en halv times tid. For 30 år siden, der aflagde jeg et løfte om ikke at spise kød, æg og fisk, ikke at indtage nogle rusmidler, ikke engang kaffe og te. Og jeg spiller ikke spil, og jeg har ikke sex uden for ægteskabet, og i ægteskabet med henblik på at få børn. Krishna betyder Gud, og er et af millioner af navne på Gud, så Krishna betyder den altiltrækkende personlighed, og bevægelsen det er så, at vi er millioner af mennesker i hele verden, der følger Krishnas instruktioner, som de bliver givet i Bhagavad Gita og mange Veda-bøgerne. Vi lever i et ateistisk samfund, ikke? Statsreligion i Danmark er ateisme. Den officielle er den kristne kirke, den reelle, det er ateisme. Oplevelse af Guds eksistens på den måde, hvor virkelig at man er sammen med personen, den kan man få ved at, når man tjener Gud. Konstant, og ikke holde noget som helst tilbage. Mennesker, som mener, at deres religion er den bedste, men det siger Vedderne ikke. Vedderne siger, at Gud har millioner af navne, og vi skal ære Guds hellige navn af hele vores hjerte, som der også står i Bibelen. Så i stedet for at slås over de her forskellige religioner, så burde vi være voksne mennesker og se, at essensen er den samme.